Halløj folkens, her er her, og velkommen tilbage til Farming Simulator 19. Okay, så i sidste episode, der prøvede vi ligesom det der bormul af. Og det var sgu egentlig ikke, det var sgu egentlig ikke helt dumt. Altså lige nu, der er prisen så også relativt god, så vidt jeg husker. Kan vi se. Og 3500. Så bestemt ikke dårligt. Bestemt ikke dårligt. Men jeg synes faktisk det er en smule besværligt, fordi egentlig fik vi hvad 8 en kvart bormuls balle, og jeg fik kaldt en høballe et par gange i videoen sidste gang. Og det var for mark 6, 12 og 13. Så det er nogle ret store arealer, der skal til. Men hvad katten? Det gør jo så også, at lige pt, der har vi 1, lige knap 2 millioner farmbox. Så det er jo ikke så ringe. Jeg har taget sprøjterne af de her traktorer. Måske ikke. Nu skal jeg lige se en gang. Jeg kan nemlig ikke huske. Har jeg leaset den ene sprøjte leaset? Okay. Nej, vent lidt. Den ene sprøjte er ejet. Jeg tror faktisk det nemmeste og det hurtigste nok er. Ja, det ved jeg ikke, men jeg vil gerne have nogle nye traktorer til sprøjterne. Det var i hvert fald det. Og nu når vi har lidt flere penge, så skulle vi måske begynde at tage de leasede ting og købe, så vi ejer dem. Sådan så vi ikke har både vedligehold og et fast beløb, som vi skal bruge til at betale for, at vi låner lortet. Bogstaveligt talt. Eller ikke bogstaveligt talt, men vi låner det. Så hvis vi nu returnerer den sprøjte der og den dunk der, og så tror jeg egentlig at jeg lige vil, jeg tror egentlig også jeg sælger den jeg ejer. Det er fordi jeg tænker lidt måske at prøve at skifte. Prøv at tjekke ud, hvad der er af sådan sprøjte traktormaskiner, som er designet til det. Fordi lige nu, der køber vi en traktor, eller lige nu, der havde vi en traktor, og vi havde en sprøjte, som egentlig ikke lavede andet. Og det synes jeg jo et eller andet sted måske er fint nok. Problemet med de her traktorer fandt jeg ud af, at det var, at man kunne ikke skifte dæk til tyndedæk, det vil sige. Jeg var dødpine nødt til at sørge for, at hvis de her traktorer skulle sprøjte, så skulle de sprøjte i første stadie af plantens, skal man sige, ja, første stadie af plantens voksecyklus. Kald det, baby. Hvis ikke jeg gjorde det, så risikerede jeg, at jeg kørte planten i stykker, og så ville jeg få mindre ud af den mark. Så jeg er nødt til at finde en traktor, som kan køre med tynde dæk, og det kan den ikke. Derfor så tænker jeg også, at det er den, vi starter med at returnere. Og så også fordi, de er ikke lige så dyre som for eksempel den her år, der koster 400.000 eller meget der. Så lad os returnere dem. Og returnere den. Sådan der. Og så er der også, lidt sold. Nå ja, jeg solgte det. Der er også lidt sjovt i at gå ud og shoppe lidt, ikke? Så. Det er for store maskiner. Det kan jeg jo godt lide. Men lad os lige prøve at se her en gang. Fordi der er crop protection, der findes. Noget som det her. Som jo er 100% designet til kun at sprøjte og gøde. Seriøst?
Det ser ud som, den her kan bruge tørgødning. Kan den så... nu bliver jeg nysgerrig. Intriguing, så at sige. Fordi hvis den her både kan have... den kan have tørgødning i en tank. Og så have... hvad hedder det så? Ukrudtsmiddel i en anden tank. Og så gør begge dele på én gang. Den koster lige knap 200.000. Dele mig, den kan begge dele. Fordi prøv at se den der. Det er sådan en almindelig, hvor den sprøjter det ud sådan. Og så er der de her arme her, som den kan åbne. Det kunne jo være blæret. Jeg skal lige prøve at se, hvad koster... hvad koster... hvis jeg nu skulle have en lille traktor. Som har... den, tænker, den frontdel, vi havde på, er måske ikke skide nødvendigt. Det var måske... jeg havde en periode i starten af spillet, hvor at, hvor jeg selv købte og fyldte sprayen op. Så teoretisk set kunne vi jo bare gå med en Fiat mere. Fordi den kan køre... den kan køre smaldedæk. Og så skal vi bruge 59.000 mere. Det er 2 gange 60.000, det er 120.000. Nu har jeg den ene Fiat, men så nu leger med tanken om, at vi skulle købe 2 sæt sprøjter her. Hvad koster... koster den? Jeg kan også trække den. Er 24 meter. Det er kun til 30.000, det er 90.000, det er 180.000, det vil sige... det er faktisk... hvis det er helt reelt set, så er det kun... 10.000 billigere at købe 2 fjatter og 2 af de her sprayer i forhold til at købe den her. Ej, det er 15.000, undskyld, dyre. Og jeg er lidt nysgerrig for, om den her kan gøde og sprøjte samtidig. Hvis jeg nu køber, jeg køber den her. Yes. Yes. Og så går jeg i den her, og så køber jeg en pose med gødning. Nu glemte jeg at se, hvor meget der kunne være i jo. Ikke skyde på, der kan være 2. I hvert fald. Og så køber jeg en... køber sådan 2 af de her flydende ukrudtsmidler. Og så håber jeg, at jeg har gamblet korrekt. Er lyden i spillet ikke højere, end det var sidste gang? Du ser altså, det virker højere. Og lidt ned for vehiclesen i hvert fald, for jeg synes, den virker høj. Så har jeg også kæmpet hele morgenen på at få få min det virker stadigvæk sindssygt højt. På min Xbox controller og min Xbox One controller til virke. Nej, det kan man ikke. Det kan jeg ikke. Den siger bare, der er et driverproblem, og så når jeg trykker ret op på det, så siger den, jamen, der er ikke nogen problemer. Du sagde lige, der er problemer. Nu er der ikke problemer. Der er ikke nogen problemer. Det er jeg jo super glad for.
Jeg tror faktisk, der er bingo, fordi vi kan fylde begge tanken op samtidig. Sandsynligheden for, at vi kan få lov til at køre med begge dele samtidig. Det er for meget spray. Det står bare hernede og blomster. Jeg håber, det er okay, Carlos. På noget lys. Jeg ville speede tiden op, eller jeg ville have speedet tiden op, men jeg er i gang med at så. Og det bliver så mærkeligt, når man speeder tiden op, når man sår, fordi så vokser tingene jo. Og hvis tingene vokser imens man planter, så har man sådan en mark, der lige pludselig har lidt i starten, som er færdig og klar til at høste. Lidt i midten, som er mindre klar, og lidt over den gerne, som overhovedet ikke er klar til. Så jeg prøver gerne at speede tiden helt ned, når jeg sår. Der får en hel mark, der er klar på samme tid. Men for at teste, om den her sådan reelt set virker, så er vi næsten nødt til lige at lade så og run køre færdig. Og speede tiden lidt op, sådan så marken den er klar til at blive sprøjtet og gødet. Men det gør jeg off camera. Det er der ikke noget råd til, I venter på. Så se som lidt. Nå. Lad os prøve det af. Lad os se her en gang, om ikke jeg kan snige mig ind her. Jeg ventede lige til morgenstunden, men det er stadig lige en lille smule mørkt, selvom klokken er 10 over 6. Ja. En landmand, han står tidligt op, så når det bare. For den her til at passe noget læs. Og dyrene arbejder. Okay. Skal jeg trykke et eller andet? Tænd for sprayer, hyren arbejder. Folk sprayer sammen. Unload. Det er tømt den. Nej, det skal ikke tømt den. Open cover. Når jeg trykker på N, så åbner der ikke noget cover. Hvordan hæver jeg den igen? Hvad med nu? Jeg ved, om den virker nu. Nej, den sprayer stadigvæk kun. Abrams, abrams. Hvad nu hvis jeg... Hvis jeg folder den sammen? Hvad så? Optrykker... På... Så sprayer den. Eller så så gøder den. Okay, så den kan kun gøre en af tingene ad gangen. Men det er en maskine, der kan gøre begge dele. Så man ikke skal have to ting stående. Okay, det var ikke helt, hvad jeg håbede på. Jeg undrer mig lidt over... Det er faktisk lidt mærkeligt, at den ikke kan gøre begge dele på en gang. Så umiddelbart ser det ud som om, at... Den jo godt kan man sige, kaste gødningen forbi den der sprayer-del i midten. Hvilket føler det ret smart. Det havde jeg ikke selv tænkt over, at hvis man har en vinge på begge sider af et køretøj, at man så selvfølgelig også lige skal have, husk at have et eller andet, der sprayer der, hvor køretøjet kører. Ellers har man lige pludselig en stribe, som ikke bliver sprayet. Very interesting. Okay, så den gør ikke det, jeg havde regnet med. Hvilket er lidt ærgerligt. Fordi den koster sådan set det samme som to fjatter. Og to spraydunke, man kunne putte bagpå. Nå, skidevær med.
Vi bruger den, når vi købte den. Den koster 200.000, så... Nå. Så var der noget andet, jeg ville begynde at kigge på. Undskyld mig. Lige en tuss i halsen. Men det, jeg tænker, jeg gør med sprayeren, det er så bare, når den er færdig med at spraye, så sætter den til at gøde. Jeg skal bare lige huske at holde øje med den. Så skulle man købe... Ej, det ville også bare være fuldstændig også at købe to af de samme. Og den ene så kun sprayer, og den anden den gøder. Det ville være lidt... Ja, nej, ikke så godt. Men jeg overvejede faktisk lidt, at... rolig heste. Det kan nok gå alt sammen. Prøv at starte her med at... Prøv at gøre lidt klar til måske at smide en... en kyllingefarm ind. Hvis den hedder kyllinge... Ja, det hedder vel en kyllingefarm. En hønsegård. Og nærmere reelt set dansk et eller andet sted. Jamen ikke, vi kan smide en ind her. Ja, måske problemer med ham. Der er ved at så... Der er rimelig meget niveauforskel her. Men jeg er ligeglad. Eller, nej. Men må ikke han finde ud af det? Det er sådan lidt... Hvem har sat den vold der? Det har jeg. Og du. Hvad vil du gøre, hvis det ikke er margaret, så fyrer jeg dig. Lad os lige prøve det af. I første omgang, så skal vi den her og den her. Vi prøver at se, hvor stor den store realitet er. Den er meget stor. Hvor den roterer jeg. Piltaster. Der er sådan et punkt lige der, hvor man godt måske ikke kunne placere den, men hvor den ikke rigtig helt vil. Deform terrain. Hvad er det for en deform terrain? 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 Jeg kan ikke se noget deform terrain. Jeg har da lige glattet det ud. Jeg har lige glattet det ud. Hvad har vi? Kontrol Q og I. Oh. Well. Cannot place. Ja, siger den. Den siger deform, og den der blinker noget, der ligner sådan en lysegrøn. Coolish. Jeg kan ikke placere den der. Og hvorfor ikke? Det er ikke bare... Helt ind på marken, før jeg overhovedet kan sætte den her ned. Jeg er da ked af. Og heller ikke lige høns er de mest lukrative. Uden at jeg ved det. Hvad med den lille? Jeg placerer den. Jeg synes faktisk, jeg så... Ja, ja. Det kan vi sgu godt blive så. Jeg kommer for tæt på...
På vejen måske. Der er en traktor i vejen, tror jeg. Kom nu. Den bare driller mig. Den gør det kun for at irritere mig. Ret sikker på. Der. Ja. Lad os rykke den så langt væk fra marken. Nå, kom så, kom så. Der var et punkt. Der. Der. Bum du. Sådan. Ja. Ej, løjse, det er godt nok. Ja, jeg tror jeg glemte at give den. Smoothede den lidt ud her. Den ikke ser i hvert fald sådan der ud. Sådan ser en hønsegård ud. Ikke, man er sådan lige den største æggefarmer i området, hvis man har sådan en lille. Det er mere sådan til, du ved, sætter lige en bod op ude ved vejen, hvor man kan sælge æg-agtigt. Jeg ved det, ja. Oh my god, og der er flere forskellige høns. Griner. Helt sikkert er en rooster. Tror I, de formerer sig? Godt spørgsmål. To hvide, to sorte, to brune. Er der nogle steder, hvor mange der kan være? Mange. Sådan. Rigtig mange. Seriøst? Hvor mange gange har jeg snart klikket? Jeg har købt for 4.000. 5.000. Okay. Så 100 høns. Kan der være. Okay. Men hvis jeg køber alle hønsene. Tror jeg bare, de ligger æg, eller tror jeg også, de formerer sig? Altså, tanken er, at man både kan sælge ægne, men også sælge... Hvis vi nu... Kan jeg ikke bare escape her, så vi... Hvis jeg nu bare køber... En høn. Jeg slår lige en hane. Så køber... 2, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 1. Og der. 5. Og der var det. Sådan der. Så prøver vi lige at se. Confirm. Sådan. Så har vi nogle høns, som... Okay, selv de hvide høns er... Så lad os se, fordi... Hvad er det så? Det må være 5... Det er 16... 16 høns. Okay, så skal de have noget mad. Og... Hvad skal de have for noget mad? Jeg håber, at det er noget, jeg har. I skal have... eller wheat eller barley. Så det er hvede eller byg. Så lad os prøve at køre ned og se. Ja. Prøv at køre ned og se om hvad vi har på lager. Vi ikke engang have vand. Det virker ikke.
Ja, vand. Oh, han er færdig med at sprøjte. Ja. Er du da egentlig døjt færdig med at sprøjte? Nu er inde i kampen, Basman. Basman, du mangler lige en stribe. Det er sjovt. Så skal vi gøre det hele selv. Nej. Så vil jeg lige lave den færdig. Okay, forkert knap. Den der. Nej, vi skal godt prøve at gøre det lidt lyst. Det ser ud som om solen er ved at stå op derovre. Og månen er ved at gå ned der. Det giver lidt mærkeligt. Fordi så stod... Jeg ved ikke engang hvad retning det der. Det ser ud til at være syd. Hvilken planet er vi på? Ej, det er ikke syd. Ja. Sydøst. Og månen er ved at gå ned i. I. Sydvest. Ja, okay. Close enough. Der var noget med syd og vest. Men lad os slå for øst og vest på. Jeg bare lige... Bare lige... Jeg troede lige, det var syd og nord. Hvad for en planet er vi på? På pænt ved siden af. Vi har ikke noget... den, og vi har heller ikke noget der. Dammit. Det vil sige, nu har vi høns, som ikke får noget mad. For mere så i hvert fald ikke så. Det er helt sikkert. Vi skal købe mad. Købe mad til vores... vores dyr, så er vi næsten nødt til at have en... en gaffeltruk, eller... en frontkrab til en traktor. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg har en traktor, som kan have en frontkrab. Det er lidt noget møg. Hvad skulle de ellers have? Ikke andet end mad. Crap. Kære høns, kan I ikke lige vente? Fordi jeg har plantet, eller jeg har sået alle kornsorterne. Så hvis I bare, hvis I kan give mig en lille dags tid, så har jeg mad til jer. Nå, crap. Jeg havde lidt regnet med at håbe på, at det kunne blive den her episode, at vi lige fik fodret hønsene, men det kunne det ikke, det kunne det ikke. Så det gør vi sgu bare i næste. Så det her, jeg tror vi slutter videoen her. Jeg håber, at I... I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så viser jeg support med at efterlade en tommelfinger opad. Har I nogen kommentar, så efterlad det gerne nede i kommentarfeltet. Er I nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste jeg bare ved, det er at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Hej.